kommet til Salus, ja. Og vi glæder os rigtig meget til, vi har været en rigtig lang bustur. Ja, og vi har bare siddet og sovet, eller ikke sovet, vi har faktisk ikke sovet så meget, men så har vi bare, der har været gang i den og sådan noget. Ja, derfor er man rigtig træt. Og så snakkede vi, så snakkede vi bare, og ja, hyggede os, grine, så. Ja, og vi er i gang anden dag, og vi er på sightseeing lige nu, hvor vi er på Frederiksparken, og det her er Tjekkontakt. Ja. Det er en gammel grænseovergang. Ja. Den blev så nedlagt her i 1990. Ja, og vi skal videre til, vi skal alle mulige steder hen, fordi vi er på sightseeing. Og her sidder vi så og spiser på anden dag, aftensmad, og det smager så godt. Yep, og det er rigtig hyggeligt. Pizza og pasta. Her er vi så ved Sachsenhausen, som er en Arbejdslejr i dengang der var krig i Tyskland. Og vi har fået sådan nogle her, så vi kan gå rundt og høre en masse information og sådan noget. Men vi forstår ikke så meget, fordi det er på engelsk. Eller burde vi nu forstå, men det har en mærkelig accent. Altså. Det der er lidt underligt, det er, at det ser så nymoderne ud. Ja. Så må de jo have bygget om, men det ødelægger bare det hele. Ja, jeg ved det var nok fordi, at alt var blevet revet ned. Så ja. De byggede ned. Men vi skal videre til byen her, og så skal vi bare ud og shoppe i dag, og så skal vi bare have noget og sådan noget. Så det er egentlig det, vi skal. Bye. Ja, vi sidder her foran Rigsdagen, og vi skal vente 45 minutter på, at vi faktisk skal ind og se et eller andet fisøby. Og jeg har været heroppe, og det er som at gøre at kigge ud over et eller andet. Ja, det er rigtig nederen. Men så skal vi også ud og shoppe senere, så det er fint nok, men alligevel det er ret men her skal vi stå og vente 45 minutter. Og så skal vi over se en kirke, og så skal vi over se et museum, så det er jo rigtig fedt. Så vi håber på noget shopping. Og vejret det er lort. Ja, vejret er bare lort.